Hej, og velkommen tilbage til denne meget, meget store jernmine. Der er masser af jern hernede, og det er jo rigtig dejligt. Vi er tilbage med Minecraft Hardcore sæson 1, og dengang er det episode 8, så vidt jeg husker. Hvis I kan lige se titlen, om det ikke er episode 8, det mener jeg, det er. Jeg er lidt i tvivl. Men vi er jo nede i denne her store jernmine. Der er masser af jernårs hernede, så det er jo rigtig dejligt. Jeg mener, vi har cirka en stacks. Eller stacks. Vi har en stacks. David, for helvede det. En stack. Sådan hedder det. Vi mangler lige et stykke, så har vi 64, som I kan se her. Så vi har rigtig meget jern. Og vi har også noget deroppe, så det tror jeg ikke lige, vi mangler forløbig. Og jeg mener også, der var noget mere jern hernede, som vi så i sidste episode. Jep, der var noget deroppe af, deroppe. Det smutter vi lige op og tager, inden vi smutter op hernede fra minen. Der sagde jeg godt nok smutter meget, men ja, sådan er jeg. Nå, hvor var det henne? Du lige derovre. Skal vi tør at springe derovre? Ej, okay, det kan man ikke. Så skal man være supermænd, hvis man springer derovre. Og nu vil jeg ikke glemme det en gang til, så vi sætter lige timer til her. Timer. Hvor er du? Der var du. Og start. Sådan. Jeg huskede det. Jeg huskede det rimelig tidligt, den her episode. Nogle gange så går der 5 minutter, før jeg kommer i tanke om det. Men nu husker jeg det sådan, det ved jeg ikke, 1 minut efter vi startede. Så jeg huskede det. Hvor fanden var det lige, det der jern var henne? Åh, det hænger derop. Det kan man jo ikke se, når man går rundt her. Hvor fanden er det? Jeg kan ikke se noget. Der var du. Aha, jeg fandt dig. Fik jeg den? Nej, jeg fik den. Jeg troede, den lige den røvede kanten. Det lød, man var nederen. Ja, det ville de jo ikke. Men hvis vi manglede jern, så ville det være nederen. Der var den anden. Snubbelte vi lige. Jeg kan huske i sidste episode, der sagde jeg, at vi skulle spare på vores på min jernpickaxe. Jeg skulle bruge min stenpickaxe, indtil den var gået stykker. Fordi at vi jo ikke havde så meget jern. Men nu har jeg mega meget jern. Så nu tror jeg ikke lige, at jeg behøver at spare på den her jernpickaxe. Den skal bare lige kunne holde til, at vi får taget det her jern. For så skal vi smutte op for at bygge ny, inden vi begynder at lede efter diamanter og alt sådan noget lækkert noget. Det tror jeg bliver den næste punkt på vores liste over ting, vi skal have gjort. Altså selvfølgelig skal vi også have bygget et hus, men det tror jeg bliver den næste punkt. Nå, der var ikke noget jern herovre af. Vi gider ikke til at kravle deroppe af. Jeg tror sgu bare, vi smutter tilbage nu. Og vi tager den her vej, for den mener jeg også, den er rimelig kort. For jeg kan ikke helt huske, hvor vi ellers kom fra. Min del af den der retning, altså. Skal vi mega langt tilbage, det overgår jeg simpelthen ikke nu. Så vi tager bare den her lidt kortere vej, forhåbentlig. Wow, den der musik er med belastende. Den slår vi altså lige fra, den kan jeg ikke holde at høre på. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der hader at sidde og høre på Minecraft-musikken. Altså, nogle gange så er det dejligt beroligende med. Men nogle gange så er det bare stressende, at man sidder og hører på sådan bling, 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 når man er nede og leder efter diamanter. Det passer ikke lige sammen. Nå, lad os håbe på, det ikke er nat deroppe. Det ser rimelig lyst ud. Yep, vi var heldige. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvad retning vi kom fra. Jeg tror, det er deroppe et andet sted. Undskyld, jeg snøfter, men jeg tror, jeg er lidt forkølet. Den tror jeg næsten alle er en lille smule af her om efteråret. Det kan næsten ikke undgås. Det tror jeg altså ikke. Nej. Nå. Op. Og sådan. Jeg tror det er heroppe, er det ikke? Hallo, er det her? Yep, jeg kan kende det her. Du er her i plante alle de træer. Dem hugger vi også lige, fordi vi skal bruge noget træ, så vi kan få bygget det hus. Vi skal både bruge stumfik og træ og alt muligt lækkert. Jeg tror, det bliver et godt hus, vi får bygget os. Medmindre der kommer også en creeper. Du har vel nok fået bygget dig et fedt hus her. Puff. Lol. Okay, det tror jeg så ikke lige, creeperen gør, men den springer det i hvert fald i luften. Jeg tror nu ikke, den står og fortæller sådan en hel historie om, hvorfor den er der. Det tror jeg sgu ikke lige. Ej, I skal ikke tage mig. Ja, mig. Jeg er sådan lidt underlig nogle gange. Hvad fanden laver jeg? Hvorfor skal
vi sætter lige en torch på gulvet. Hvorfor? Vi skal sgu da have en torch lige der. Den står sgu da fint der. Lad os den... Lad den stå. Den kan fint være der. Det synes jeg er en god idé at stille en torch der. Det er en rigtig god idé. Ja, det var en god idé der. Ja, lad os bare lade den stå der. Nu havde man kommet meget stone her. Hvordan deler vi lige det her smartest? Dyt. Ja, så mangler selvfølgelig et stykke. Wow, bravo. Nå, nu har vi 4 stacks. Cirka, vi mangler lige lidt. Anyway, det høres vi ikke. Så vi kan lige sætte det her jern over. Hold da kæft, vi havde fået meget jern. Wow. 64 og 10. Altså en stacks. En stack af 10. Nu skulle jeg lige tage gøre det igen. En stacks. Hvad fanden tænker jeg lige på? Nå. 64. Det er det eneste, vi har. Vi laver lige det hele om. Sådan. Okay. Det er ikke så meget, vi har. Har vi nogle saplings her i? Nej. Så går vi lige og tjekke, om det der træ har smidt nogle saplings. Eller de tre. Jeg tror, det var 4. Så der burde komme et par saplings. Laver jeg? Så kommer jeg bare. Hvordan kan man bare falde ud over kanten med bare at komme på? Lalalalalalala. Jeg går helt forsigtigt og kigger nedad. Og så hopper jeg bare ud over kanten. Ned i sådan et creeperhul. Retard. Nå. Hvor mange saplings har vi nu? Jeg tror vi er 4. Dem planter vi lige. Så. Kom nu. Giv mig nogle flere saplings. Nøjes med 4. Hallo, Minecraft, ja. 2, som ligger på sådan et blad, som bare venter på at falde ned til papa. Goddag med jer, saplings. Nu skal I blive til et stort, stort træ, fordi jeg har nogle boner, og dem skal jeg lave om til bone meal, så I kan blive store på et par sekunder. Er I klar? Nu skal I se magien ske. Puff, puff, puff. Jeg er lidt fanget herinde. Puff. Jeg kan ikke kigge på den, lol. Hvad sker der lige for det? Jeg skal lige komme ud herindfra. Nå, det er fordi, jeg stod inde i et blad, lol. Det havde jeg godt nok aldrig oplevet før. Så troede jeg ikke, at træet kunne spawne. Det kunne dog måtte godt, lol. Nå. Ej, David. Er vi nu inde i et blad igen? Sejt. Det har jeg med mig aldrig prøvet før. Sejt. Det er en god måde at komme ind i et blad, hvis man har lyst til at komme ind i et blad. Eller, hvad man nu siger. Bup. Jeg kom ikke ind i et blad. Det var lige så sjovt. Nå, nu er det bare træ, vi mangler, så kan vi få et hus. Så lad os lige få hugget de her træer ned. Og så få plantet nogle saplings. Så vi også kan få noget træ til tools, når vi engang skal have brug for det. Kom så. Jeg hugger dig et træ. Du vil falde, som om jeg var en motorsav. Okay, sådan siger en motorsav. Hvordan siger den så? Siger den... okay. Jeg kan ikke finde noget at sige som motorsav. Det kan... Hvis I kan skrive i en kommentar, hvordan man siger som motorsav. Jeg ved ikke, hvordan man skriver det her. Det er... SNF... Eller hvordan man nu... Det ved jeg ikke. Det må I se, om I kan finde en metode at gøre på. Jeg kan ikke finde noget at sige det. Så Monique kan finde noget at skrive det. Det tror jeg ikke. Det tror jeg er lidt sværere end at sige det. Wow, jeg snakker om random ting. Men jeg tror bare, det er også bare det, jeg skal gøre. Eller, det ved jeg, det er det, jeg skal gøre, men... Det virker lidt åndssvagt at snakke om motorsav. Så kan man i det mindste snakke om nogle bedre random ting end motorsav. Tror jeg da. Det håber jeg da. Ellers har man da godt nok kedeligt, hvis det, at det er det eneste, man kan komme til at, eller komme på, at man kan snakke om. Wow, jeg kommer over og snakker om nogle underlige ting. Ja, nå, lad os få lavet det der træ om. Det gør vi bare her. Det er faktisk ikke en workbench til at gøre. Okay, nu har vi også cirka 4 stacks til. Jamen lad os da komme i gang med at bygge det hus. Hvor var det, vi gjorde her? Er stumbrikken dyt. Lad os lige tømme ryggen for alt det lort, vi ikke skal bruge. Vi kan godt tage det der jord med, fordi hvorfor ikke? Og det der kul, der er vi ikke noget brug til. Og ja, en ekstra spade, hvad fanden skal vi med den? Lidt tools kunne vi måske godt bruge. Hvis vi tager alt det der, og så laver tools af det. Og så smed det der i.
og lige tager lidt kul, så vi kan få nogle torches, når vi på et tidspunkt får brug for det. Vi laver lidt flere sticks. Så, det tror jeg er fint. Så laver vi lige et par torches. Bare som 12, det burde være fint. Og så var det tools, vi kom fra. Vi bygger der jern, for det har vi så meget af nu. 27! Og XP! Yay! Nu er pappa glad. Er du også glad? Må jeg mærke, om du er glad? Okay. Ej, det ved. Ej, det kan man jo ikke mærke om, vel? Ej, fy skam. Fy! Nå, lad os lige tage noget stormbrick ned, og noget træ. Hvor kan vi sætte det? Vi skal ikke bruge en skov lige nu. Hey, forresten, den der smøb, skulle da ikke, den skulle da ikke bære på, når vi har... Eller når vi har jern. Det skulle da ikke bære på en stenpickaxe. Ad, hvor klamt. Jeg er den står inde, men jeg skriver alligevel med mig selv, fordi jeg er ensom. Så kan vi lige så godt lige tage den der skål ned, når vi skal bruge den nu, så. Og jeg mener, jeg bygger det her. Det var nemlig et eller andet, der sagde til mig, at i en tidlig episode, jeg har set, der kunne være et hus her. Så jamen, vi bygger det her. Vi skal bare lige fjerne alt det jord, der er rimelig meget, hvis ellers vi vil bygge det på et fladt sted. Og nu er solen vist også ved at gå ned af den, ikke? Jo, så skal den også lige smadre lidt jord her. Og så når vi sådan tror, vi kan sove, så smutter vi ind, fordi vi kan jo ikke have, at der spawner monster. Det er ikke så godt. Nej, det er det ikke. Jeg tror godt, vi kan sove nu. Nej. Nå, så fjerner vi lige lidt mere jord, hvis det skal være på den måde. Fjern bare lige det her ud for døren. Hvordan skal vi egentlig gøre det her, for det bliver pænt? Altså, skal vi bare fjerne den her store jordbunk, som vi har boet i? Eller, hvad gør vi? Det ved jeg sgu ikke lige, men vi skal lige sove natten igennem. Så! Undskyld, fordi jeg snakker. Jeg kan ikke gøre for det, men jeg har lige sovet. Yeah. Hey, altså. Hey. Nå. Jeg tror lige, vi udrydder lidt her til hus, og så det den her episode. Så kan vi i næste episode begynde at bygge huset. Fordi at, ja, så kan den episode hedde, vi får et hus eller andet. Den her der udgår bare lidt til, det er ikke nær så spændende. Dø. Hvorfor siger jeg egentlig dø? Dør jorden? Jeg samler den der bare op. Dør den? Ja, okay. Måske dør den, hvis den får en spade i hovedet og bliver og falder om, så man kan løfte den. Så dør den nok. Fordi hvis det var mig, der var jord, så ville jeg ikke falde om, så andre kunne løfte rundt på mig. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det ville jeg i hvert fald ikke gøre. Tror jeg ikke. Jamen, jeg tror, vi stopper episoden her, fordi min ur siger 12 minutter, så. Så jeg tror, det er sådan en fin episode her i længden. Det tror jeg, vi har fået op til rimelig lang tid nu til en episode. Og så tror jeg, jeg optager næste episode lige efter nu. Så, ja, vi ses i næste episode. Tusind tak, fordi I gad sig med. Og husk at sætte altid rigtig stor pris på en like. Og skriv lige en kommentar med, hvordan en motorsav siger. Fordi jeg kan ikke finde noget at sige det. Kan I finde noget at skrive det? Godt spørgsmål. Men i hvert fald, vi ses næste episode. Hej.